sætte sig. Også jeg uddeler i årets instruktørpris. De nominerede er Mette Nielsen, Nils Jørgen Egholm, Christoffer Pryb, Christoffer Sejersen og Mette Simonsen. Instruktørerne og hjælperne har valgt, at det skal være Christoffer Pryb og Christian Sejersen. Kom. I to er et godt makkerpar, der hjælper hinanden og supplerer hinanden i gymnastikken. I er ansvarsbevidste hjælpeinstruktører, stabil og godt forbillede både for gymnaster og andre juniorer i foreningen. Man kan regne med jer altid er klar på opgaver, der rækker ud over jeres eget hold. Det kan være kurser, det kan være natgymnastik eller en tur i gågaden. Og med denne nominering følger der en lille gave. Ved årets nytårsbord i Folkets Hus, der havde vi indstillet Jytte Larsen til Nordeas lederpris. Jytte Larsen, vil du komme herop, så vi kan se, hvem du er? Jytte har været i Gymnastikforeningens bestyrelse siden 1992. Jytte har været sekretær og nu passerer, og har arrangeret mange forskellige arrangementer på tværs i foreningen. Og hun er også hende, der tilrettelægger det nye program. Jytte har altid brændt for foreningens arbejde og er en aktiv medspiller i vores bestyrelse. Så derfor har Jytte fået Nordeas lederspris 2014. Så vil jeg også gerne takke alle frivillige, der hjælper med til at sætte redskaber, konsulenter ved dørene, ved klaveret og ved speakerbordet. Også en stor tak til vores dygtige instruktører og hjælpeinstruktører for jeres store gejst. I er velforberedt op til træning hver uge. Vi er stolte af jer. Og så skal vi lige høre en goddagsang fra far, mor og barn. Det er den sang, vi starter med hver gang, når vi går til gymnastik.